Comfy MS, Vavins nyeste lancering. Lad os prøve at tage et overblik på, hvad systemet indeholder. Systemet det indeholder først og fremmest messingfordelerrør i 1 tom. Messingfordelerrørene fås med 16 mm og 20 mm tilslutninger. De er modulopbygget således, at man kan få dem i 2, 3, 4 og 5 moduler og kan kombineres. Systemet kan klare op til driftstryk på 10 bar, og det vil sige, at det er muligt at bruge dem i nærmest alle installationer. Udover fordelerrørene er der naturligvis noget tilbehør til, og et af de nyeste ting, det er, at man er nødsaget til at anvende et starterkit. Starterkittet det gør, at man kan få en god afslutning på installationen, således at man kan tilslutte på forsyningen. Til starterkit-sættet medfølger der også en Comfy-nøgle. Comfy-nøglen anvendes til at udlufte, indregulere, og så kan den også afspærre fordelerne. Man kan enten afproppe fordeleren med en 1 tom prop, eller man kan med fordel anvende et endesæt, således at man kan gennemskylle og udlufte systemet ved manifolden. De tilhørende bæringer er udført i komposit, og med dem der får man fikseret både bagsiden isolering og fordelerrør. Derudover så introducerer vi en ny isolering. Isoleringen den leveres i pakker op til 16 kreds, men kan naturligvis tilpasses. MS Comfy er kun en lille del af Vavins omfattende gulvvarmeprogram. Naturligvis kan du også kombinere Vavins styringer med MS Comfy. På Vavins hjemmeside kan du finde kvikvalgslister for AOC 9000 og kvikvalgslister for Sensio. Du kan også få yderligere hjælp til bestykning ved at bruge Vavins gulvvarmeberegningsprogram. Her kan du tidligt i projektfasen bestykke hele gulvvarmeinstallationen, det vil sige inklusiv fordelingssystemet, rørsystemet, men også styringer. Du kan lave materialeudtræk, så du ved ret præcist, hvad du skal bruge til opgaven. Vavin kan faktisk også hjælpe dig med selve installationen. Vi tilbyder All Inclusive. Med All Inclusive indkoder vi hver enkelt rumtermostat for dig til styringen, fortryder telestaterne, således du blot skal placere telestaterne på fordeleren, finde det rigtige rum og sætte rumtermostaten op i og fjerne batteristrikken. Det gør vi kvitterfrit. Ønsker du at vide mere om All Inclusive og Vavins øvrige gulvvarmeprodukter, kan du gå på vores hjemmeside vavin.com/dk.